Løgn. Hvad fanden laver de? I skulle have drejet. Fuck. Så det... Vi kan køre bil. En mand, der løber fra området nu, og en ekstra varme dernede af. Han står under et træ lige under Foxtrotskift. Ja, vi tager sikring af bygningen, så må vi tage ham derovre. Det må så holde to, I rykker ind. Vejer, eller hold lidt, vi tager på den Foxtrotskift. Nå, Foxtrotskift, han løber ud til jer nu. Bagved jer. Ud på vejen med en telefon i hånden nu, skift. Og 12 personer, vi er i visuelt skift. Og Fox 03, han snakker i telefonen nu, skift. Plus, der bliver nævnt noget rum, vi har en mand herinde, skift. Og bare så der nævnt noget med rum, vi er skift. Og rum, jeg understreger, jeg gentager lige, vi har også en i vores varetægt stående herinde, selv ved omdanneren, skift. Og hold 3, jeg kommer ind og ser på det, skift. Rumi 38 til Foxtrot, hvis I gerne har også en BR's lokation eller hvordan skift? Foxtrot 03, gentager mellem skift. Og Rumi 38 til 03, vil I gerne have også en BR's lokation skift? Foxtrot, det er, jeg tror, der er blevet taget hånd om ham her, der blev ringet rundt skift. Rumi 38 bliver skud. Hvor? 03, hvor kommer skuden fra skift? Foxtrot, hvor kommer skuddet fra, skift? Og Rome 38, jeg tror umiddelbart, det var Steffen. Jeg er ikke sikker, der kom til at affyre sit våben. Rome 38, måske er det Mads. Og Foxtrot 03, er der nogen, der er kommet til at lave vådskud, skift? Tre, jeg tror ikke, der er noget af alarmering. Jeg er lige ved derovre, hvor skuden kom fra, og de står helt stille. Det ser helt fredeligt ud, skift. Yeah. Go. Yeah. Ha. MG, varm igen, der hvor jeg kommer fra, vi siger fuck it, du kommer bare, Carl. Det er tid til at få gas til partiet. Du lærer at kende din plads, min hip. I hører herinde fra bøssemusik. Jeg crashede. Hvor bilerne går. Hvis du kan give det, ja. Ja. Jamen, vi skal da musik på. Ja, 100. Så er det fucking weekend. Ba, ba, ba. Jeg går alene rundt for mig selv. Hæverne stå. Og hold lidt, vi går klar til venstresving næste gang. Plus. God melding. Skift. Jeg ved det godt, jeg ved det godt. Jeg musik på, det der. Ses, drengene. Uh-oh. Ej. Er I okay? Ja, vi har det fint. Skide godt. Den er bare lige for Vi kommer nu. Hej. Jo, det er her. Fem. Der er umiddelbart ikke nogen at se her. Hvor er det her? I tager bare føringen her derovre ved campingvognen, skift.
Mester. Der. Klar, hvor hænder. Vindes hænder 6 gange, ellers vil du skyde, ikke? Ja. Bag 20 nu. Det kommer altså bare en vægte på længere frem. Hvad er det, hvad laver du, mand? Og ikke den der. Er det klart? Hænder. Samme bombe der. Kører videre op mod næste lokation. Er det en joke? Hvor kæft, du kører dårligt i dag. Også i dag. Hvad fanden er det? Og vi rykker an. Ja, det er været tredje gang, du siger det nu. Ja, vi rykker an. Nu. Er du klar? Hænder. Nå, der er tomt. No fucking way, der er tomt! Fuldstændig tomt. Hvad? Opium også? What the fuck? Vi har ikke fundet... Kan vi vide, om de andre har fundet nogen nu? Det her, det er så fucking sus. Okay. Can you hear me, SOS? Okay. Help me put my mind to rest. Hvad fuck er det her? Jeg ved det ikke. Two times clear, gonna make them low. Pound of weed in a bag of gold. Det er nærmere sådan en situation af folk klar. Det er en mashup, mand. Der er bare sådan 15 sange i en, mand. Det er klart, kæft. Vogn 2 klar. Vogn er... Vi har ikke fået nummer, har vi? Vogn 15, det er godt. Vi kører. Hey, der holder en bil op. Ja. Kør det. Vi har to. Ja. For satan. Det er en enkelt. Jeg holder. Hænder. Jeg tror, det var nok. Stille og roligt op med hænderne i vejret. Stille og roligt. Du har ham, Jimmy. Kom. Før er der sikker til at komme ind i skift. Og vent lige 2 sekunder. Tjekker videre. Han går op. 3, 2, 1. Det kan også i shafter, altså. Hvad sker der bare, at du bliver krydsen? Det var en eller anden, der var 37 ved angående ham der på den hold. Se. Rumi 5, dem også. Kunne de lige mand ned? Nej. Nå, jo, de gjorde kraften. Så er det dybt, og jeg tror, de andre hader os for det der. Ja, det er sgu da til melodien, mand. Har I dokumenteret det hele, både det han havde på sig og det der, han havde bilen skift?